Jeg har en her lige fremme. Hvad så, hvad så? Åh oh, ja, det er shit, jeg er nede. Er du nede? Er du død? Jeg er død, død. One shot, man. Nice, Thomas. Nice. Hold da magle, jeg blev flækket. Holy shit, hvor fanden får han i? Du skal have relæ, skulle du ikke det? Jo. Der er bare skud. Ah, okay. Ja, fuck dig. Ja, lige præcis. Det er dig, der ligger derovre, ikke?